Vi er bare lige ved at finde ud af, hvad vi skal lave. Hej og velkommen til Rømmerapporten. I dag er vi taget ud til Vepnemesterskabet, og jeg står her i Aalborg, men der er også Vepnemesterskab i flere forskellige byer, og der er over 1000 deltagere. Så jeg skal ud og prøve en masse poster. Man er normalt hold på størrelse med sådan en 5 stykker, som der går bag mig der. Men jeg skal prøve at se, om jeg kan klare posterne alene. Så det bliver mega fedt. Godt. Er jeg klar? Er vi klar? Jeg er klar. Okay, perfekt. Nå, okay. Jamen, jeg vil gerne vide, hvad jeg skal lave på den her post. Du er kommet til posten, hvor du skal tænke logisk. Så du skal have de her klodser her sorteret i farveordning. Ja. Du ved, blå, gul, rød og grøn. Den farveordning. Den farveordning. Og der kan være 4 klodser i hver. Du har i alt 9 minutter. Hvis du klarer den anden for 4,5 minutter, så får du 100 point. Og ellers så bliver der trukket 10 point per 30 sekunder, du bruger. Okay. Og du skal løbe 5 meter, så du står bag ved kejlen. Hvad? Skal jeg løbe? 1. 3, 2, 1. Nu. Jeg vil ikke. Det kan jeg allerede mærke nu. Jeg stresser. Tak for bifaldet. Det er sgu da godt. Jeg sveder lidt nu. Det var lidt en hård tur. Men nu går vi videre til næste post. Nu er vi ved en klodsmajors post. Jeg ved ikke lige, hvordan man beskriver det andet. Men det er jo VM, så det er ikke bare almindelig klodsmajor. Så de tænker lige, hvad nu hvis jeg har en meter længere arme? Sådan nogle affaldsgrabbere. Så jeg skal prøve at få så mange brikker lagt op på som muligt. Og man får vist nok, er det 5 point per klods? Ja. 5 point per klods, der kommer ovenpå. Jamen, jeg prøver lige sådan at finde nogen, hvor der ikke står så meget vægt ovenpå. Nu var de andre så gode, og jeg har lige set, hvordan de gjorde. De stak sådan til den. Og det var en god taktik. At slå i stedet for at tage ud, sådan bare trække. Der fik jeg en til, så er jeg på 10 point. Jeg kan skubbe den her ud. Hvor mange point har jeg? 45. Åh nej! Okay, jeg skulle nok ikke have taget den nederste først ud, men altså... Jamen, jeg er kommet til en post. Ligesom på en eller anden måde, ligesom de der vippebræt, så skal jeg prøve at få den der møtrik op i op til 100 point. Hele vejen op langs den her sti. Blablabla. Og så op til de 100 point. Og hvis den så falder igennem, så må jeg så starte der ved det logo, som jeg sidst har været ved. Og jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg skal klare det, når jeg kun har 2 hænder. Men jeg kan da prøve. Ja, det er begyndt at regne, kan jeg nok se på skjorten. Men Magnus, kan du også tage en måske, mens du... så kan jeg tage 3. Så er det altså Team Røgvenderrapporten, det her. Altså, jeg ønsker mig en 100 pointer, og det er kun fordi, jeg lige har set nogen lige før, der fik 100 point. Men jeg kan godt mærke, at det her det er lidt af et arbejde. Og nu kommer vi op til 40 point. Det kan jeg godt lide, det her. Okay, lidt ned. Tak. Hvad siger jeg til mig selv? Lidt ned, Sofie Larsen. So far, so good. Åh nej. Der er et hul her, Magnus. Jeg hiver. Gælder det? Skal jeg tilbage? Men det var træpladens skyld. Vi kommer på 90 nu, kan jeg mærke. Eller så skal den her slækkes lidt. Ja. Kom nu. Slæk! Jeg har lige ved at tage den her. Yeah! 100 point på hold Røgvenderrapporten. Gjorde jeg det hver tid? Der var 1 minut og 40 sekunder igen. Okay, jeg var også ved at være presset på tid, så. Jeg synes, jeg klarer det okay. Jeg ville faktisk gerne have nogle holdkammerater. Nå, vi skal et eller andet sted hen nu, og se om vi kan få flere point. Godt, vi er kommet til klatreposten, og jeg glæder mig mega meget. Jeg har lige set nogen, der har prøvet at gøre det alene. Det skal jeg ikke ud i, så derfor så har jeg allieret mig med 2 fra en anden patrulje, som har været så søde lige at hjælpe. Og jeg tager den her GoPro'er på, eller bare GoPro, sådan at I kan følge mig med op. Jeg tror, jeg har besluttet mig for, at vi starter med at hjælpe en op. En af jer to, og så er der en af de andre, altså en af, hvad er det nu, der er en Marie og en Sofie? Ja. Okay, så en af Marie og Sofie går op. En anden, altså I går selv. Ja. Ja, I finder ud af, hvem der ligesom kommer op. Og så kommer jeg så op som nummer 3, prøv at se, om jeg kan ramme den, altså komme op. Det bliver lidt svært, tror jeg, men vi prøver.
Marie og Sofie, er I klar? Vi kører. Godt. Brug mit knæ til at komme op. Undskyld, jeg er meget beskidt. Ja, det er i orden. Åh nej, kan du rykke lidt længere den her vej? Ja. Yes. Og så skal du prøve at komme op. Vi skal lige have Sofie op. Perfekt. Så skal du op igen. Ja. Godt. Er I klar? Så hopper jeg. Ja. Åh nej. Det var jeg ikke stærk nok til. Okay, så tager vi dig op først. Nej, heller ikke mig. Jeg laver også stormdyret så. Okay. Yay! Åh, det var godt. Det gik mega fedt. Eller altså, udover mine bukser, de er helt dirty nu, så fik det meget godt. Må man give, det ved jeg ikke, om man må, men sådan. Fedt, fedt. Vi fik jo, altså vi var på halv tid, og vi kom halvvejs op, så jeg vil sige, det er 100 point. Nogen ville mene, det kun var 50, men jeg siger 100. Jeg er kommet til næste post, og jeg skal lave et bål. Jeg skal varme noget vand op, og jo varmere det er, jo flere point får jeg. Jeg får udleveret en plade, en flintesten, et stykke metal, to stykker træ. Jeg må bruge det her, så må jeg bruge medbragt kniv, men jeg har ikke nogen kniv med, fordi jeg er alene. Og fordi jeg jo... Ja, okay, jeg har ikke nogen kniv med. Jeg har ikke nogen undskyldning for ikke at have nogen kniv med. Det er den der er til mig. Ja. Skal jeg også selv have vand til at varme det? Ja, har du ikke det? Det har jeg. Problemet er bare, at jeg har været dum ikke at tage den kniv med. Okay. Jeg har en kniv i min kamera. Ja, tak. Jeg er sikker på, at den, der har givet mig mit dolkemærke, vil kigge på mig lige nu og så tænke, vi skulle ikke have givet hende det. Har en pose med? Planen er, at den her den skal på en eller anden måde varmes op. Det kommer til at ske med noget kropsvarme. Fordi jeg kan ikke tænde et bål. Det er koldt. Det er bare, fordi jeg ikke kan lave bål. I må ikke hate på mig. Åh nej, åh nej, åh nej! Jeg vil gerne have varmet mit vand nu. Eller... Jeg vil gerne have målt mit vand. Jeg gætter på, at det er cirka 15 grader. Det synes jeg, om det er 15 grader, ja. Det var godt gættet. Nå, jeg fik 15 på den her. Det var det absolut den dårligste post, jeg har været ved. Eller altså den post, jeg har været dårligst til. Ja, vi går videre. Jeg har allieret mig med mine venner fra før. Fordi jeg kunne konkludere, at den her kunne jeg heller ikke lave alene. Vi skal lave noget med Playmobil-klodser. Der er nogle billeder på undersiden af den plade. Du kan måske lige se, hvad de er ved at lave. Og så skal man jo ligesom se, hvad der man skal bygge. Og så på oversiden skal du bygge det, du ser billeder af på undersiden. Og man skal være i bevægelse. Og det tror jeg er reglerne. Nå, okay, men vi går til det. Okay, er vi klar af tiden? Åh, ikke tabe noget. Okay, så vi skal ikke tabe noget. Okay. Ja. Ja, du skal gedekide det på siden af der, ja. Ja, jeg prøver lige at sætte den i dybden. Okay, er vi klar til stille? 3, 2. Oh my god. Vi har stillet den der kurven rigtigt, og vi har stillet den der rigtigt, ikke? Vi har stillet geden rigtigt, hegnet står rigtigt, personen står også. Så er det ret godt klaret. Det er rigtig godt klaret. 76 point. Fedt, det er sgu da meget godt. Jamen, så er det lige før det er tak for i dag for mig. Det er nu, jeg mangler Alberte. Hvis I alle sammen klapper bagefter af mig, så bliver jeg glad. Tak for i dag, det var Væbnemesterskabet VM i leg. Husk at subscribe og like og se alle vores andre videoer. Og nu går jeg hjem og skifter tøj. Og se med igen senere. Snart. Yay. Det var fordi, det var akavet at gøre det uden jo.